Hej, velkommen til en produktvideo fra Volturnus. I dag skal vi kigge på en sædepude fra et fransk producent, der hedder Sustam. Sustam er en stor fransk producent af sædepuder og madrasser, og det er både i skum og luft. De eksporterer til det meste af verden, og Volturnus repræsenterer dem her i Danmark. Den pude, vi skal kigge på i dag, det er en af de puder, vi har vundet udbud på her i Danmark. Den hedder Wing Viscoflex, får selvfølgelig i en række forskellige størrelser. Hvis vi åbner kassen, så ligger puden selvfølgelig her i. Den er pakket ind i lidt plastik for at beskytte den. Nede i den her plastikpose, der er sådan et kvalitetskontrolskema, hvor at vi har gennemgået, at alting er, som det skal være. Og så er der selvfølgelig en brugsvejledning. Hvis vi starter med at kigge på puden udefra, så er den som standard leveret med et inkontinensbetræk. Betrækket det har en strop her til at løfte, eller til at løfte den op af stolen. Kigger man på undersiden, så er der to slags velcro her, så den kan sidde fast i en kørestol. Og så er der lige et frem-logo, så man kan se, hvad vej den skal vende. Den har også en lynlås, som dækker de tre sider. Hvis vi folder betrækket lidt af her, så kan man se, at det er meget strækbart i begge retninger. Og så har det en hvid underside, som man kan se, hvis der skulle komme hul i det, og der kommer lidt skjolder. I bagenden af betrækket, der sidder vaskeanvisning og HMI-nummer og størrelser osv., så man kan få tingene til at hænge sammen efter vask. Det kan for øvrigt vaskes ved 95 grader. Og tørres af i kloropløsning, hvis det skulle være nødvendigt. Så kommer vi til selve kernen af sædepuden, altså selve skummet. Sustam er en producent af den her skumpude, og den måde, de producerer på, det er, at de egentlig blander den kemi, der bliver til skum, og så bliver den støbt i en... den bliver simpelthen sprøjtestøbt i en form. Og det, der er lidt unikt, det er, at det er en robot, der sprøjtestøber den. Så den har forskellige hårdheder rundt på puden. Vi kalder det sprøjtestøb medicinsk skum. Sådan at den vægtbærende del er lidt hårdere end de dele, der ikke bærer så meget vægt. Det er en, som I ser, meget blå skum. Den er udformet anatomisk, så der er plads til, at lårene de kan ligge her, og bagenden ligesom sidder her, hvor i den opskårende del, der derfor synker mere ned. Skumtypen, der er brugt i den pude her, det er en viskoelastisk skum. Viskoelastisk skum det har en stribe forskellige egenskaber, og en af dem, hvor man ligesom kan identificere det, jamen det er, at hvis man trykker det ned, så kommer det langsomt op igen. Egenskaberne i den viskoelastiske skum, det er faktisk, når man først har trykket det ned, så er den meget let at holde dernede. De egenskaber, de beskriver egentlig det med, at man synker ned i en pude, og så har man rigtig god omslutning af den. Og det er også det, man kan se, hvis man trykker fingeren ned i den, at den slutter meget tæt omkring fingeren. Det her med nedsynkning og omslutning, det er også forklaret i en anden video, jeg har lavet, hvor vi snakker lidt om det, der hedder Margrethe-skåls-princippet, og den kunne I jo se efter den her. Men det forklarer simpelthen, hvorfor at nedsynkning og omslutning det minimerer risikoen for at udvikle et tryksår. Vi betragter den her pude som en mellemrisikopude, og det gør vi baseret på, at den scorer 14% bedre end standard skumpude i test i Tyskland, som også er nævnt på rehadat.de. Det beskriver de trykfordelende egenskaber for den her pude. Udover de trykfordelende egenskaber, så har den nogle gode former, der giver en intuitiv idé om, hvad vej den skal vende. Og der er noget mærkning på, der viser, hvad vej puden skal vende. Og de risici, der er ved at bruge puden forkert, er relativt små, samtidig med, at de trykfordelende egenskaber er relativt gode. Det gør, at den her klassificerer vi som en mellemrisikopude.